Ja, men i den her video havde vi om Herzbergers motivationsteori og Kant. Ja, løn det er en motivationsfaktor, men den er en meget lille del, for hvis du får mere i løn, så behøver du ikke blive mere glad for dit arbejde. For hvis du får 100 kroner mere i løn, så bliver du ikke mere glad for dit arbejde. Måske kun den første måneds tid, fordi så tjener du flere penge. Ellers så er du bare lige glad, så er du ikke glad for dit arbejde senere hen. En længere vej motivationsfaktor kunne være, som vi har så i videoen, med som Kern her som medarbejder, som simpelthen blev rost for sit arbejde, og som firmaet betalte et kursus til ham. Det er en ting, som ikke er fysisk, men mere sådan personligt, så derfor er det en længerevarende ting end sådan noget som løn. Og det er bare lidt det Herzbergers motivationsteori går ud på, at den er delt op med, at der er fysiske ting, og der er indre ting. Ja, det er det.